tænker, det har været ret traumatisk for sønnen at blive røget med i rammen på den måde, og blevet sådan... Hej, og velkommen til min tar på. Hej, og velkommen til min tar på. Selve retten om, hvordan langt de har været. Ja, så nærmer vi os Mika. Nej. My Life's Organization. Så nærmer vi os Mika. Det er mig, Thomas Klosse. Det er mig, Tao. Det er mig, Urban. Det er så, hun sidder og har anklaget ham. Det lyder ja. Så og motionscenteret åbner på mandag. Det har nok et snit white trash. Jeg lukker til og med den 30. Som moderen. Så det var godt af Ali. Af søn. Det er sjovt, min mor har faktisk gjort det omvendte med mig, der var barn. Så du har så også hende? Nej, men hun er cyklet ind i mig, så jeg ved det. Skål! Jeg cyklede forrest, og hun cyklede bagved, og så cyklede jeg tror jeg allerede 9-8-9 år eller sådan noget. Så cyklede jeg ud af rabatten, og så var jeg ved at miste mig over min cykel. Og så min mor, hun siger, at hun skal cykle op på siden af mig og gribe mig ind i valgdommen, men så når jeg vel, inden hun gør det. Så... faktisk henover. Nej! Jo, ej! Og Lucifer på latinsk. Det betyder lysarbejde, og det har endet med ondskab at gøre. Lysarbejde har endet med ondskab at gøre. Undgå at se fjernsyn. Undgå at se fjernsyn. 6 år efter. Hvornår vil du køre ned i morgen? Jamen det har også nok været for 18 år. Det er ikke alt en fake news og dårlig agenda. Det tror jeg, det går. Det kan du bare se, at lige bare en har fået, ikke? Ja, altså, lad mig lige på rådet. Ja. Kærlighed til alle jer. Du har det klip fra podcasten. Kærlighed til alle jer. Mit navn er Lene Grønborg. Kærlighed til alle jer. Hej, Lej. Du lytter til en samtale. Tak fordi I så med. Hej. Og jeg er et fjollehoved. Jeg er et fjollehoved. Ja, jeg er så. Ja, lige om. Lige om. Jeg er et fjollehoved. Det har hun vist nok heller ikke. Så det er en meget...